sådan en tyk munke, der bare kommer hoppende. Mike. Kameraet, det hopper. Du ligner lidt brød og tok der, Mike. Det bliver ondt at komme over her. Der er sådan en stor stube ude. Hvorfor har du ikke bare gik ned der, hvor du har lavet dig ned? Du er nødt til at op tilbage nu. Hvad nu? Så hop ned der. Op! Naturens vilje. Over med benene nu. Kom så. Hvor lænder bag? Hvorfor svinger du ikke bare de benene henover? Fordi jeg skal lige have sat mine klunker rigtigt. Ellers så kommer det til at gøre nas. Ikke hvis du læner tilbage. Det er vigtigt, du får det på film. Jeg kan godt forstå. Det er altså... Kan I udsigten? Nej. Men det er en sjov udsigt. Michael, ellers elsker du det træ, der er så virkelig meget problem. Jeg kan ikke komme ned. Kom nu. Hop der. Der er ikke så langt. Jeg kan ikke forstå, at han gider at gøre sådan her. Kom nu.